Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Ja. Hvis I kan høre Layla snak, så er det fordi jeg snakkede med hende over telefonen, fordi min Discord det fucker op. Nå, men ja, så jeg er hjemme hos min mormor, så hvis I hører babystemmer, eller nogen der går forbi mig hele tiden, eller nogen der snakker til mig, så er det derfor. Men i hvert fald, så i den her video vil jeg bare lige forklare, at jeg vil gerne lave en serie. Du kan også bare vente der, Mathilde. Ja, en serie, og jeg har allerede fået et par roller. Jeg kan lige høre, hvis jeg Discord-server. Her er rollerne, som I kan se, at de fleste af dem taget, men der mangler stadig et par roller. Eller to roller er det egentlig, så det kan man stadig sige et par. Og så mangler vi en masse backups, fordi vores Lisette kommer til at være på ferie, når det er, at vi filmer første episode. Sandra Northcloud kommer til at være på ferie stadig, når vi filmer første episode, så vi mangler backup der. Der er sikkert også andre steder, hvor vi mangler backup. Så det er, ja, noget vi mangler. Jeg vil lave et link i beskrivelsen, hvor det er, at I kan join Discord-serveren, og så hvis alle rollerne er allerede taget, når I kommer ind. Nu kan I vel se, om I har det, der skal til for at have de her roller. Men så kan vi se, om I kan få backup et sted, hvis alle rollerne er taget, eller så mangler vi en sort trackner til at spille en vildhest-version af hovedrollehesten. Og så mangler vi en Clydesdale til bare at være en del af flokken. Så hvis I har lyst til at være med i min serie, så... Ja, det var så lige Layla. Så hvis I har lyst til at være med i min serie, så join min Discord-server. Link i beskrivelsen. Så ja, det var egentlig det, jeg gerne ville sige for den her video. Hvis I kunne lide den, så husk at smide et like, hvilket faktisk er en meget kort video, så man kan ikke rigtig lide den. Men please vær med i min serie, jeg har brug for backup, og jeg har brug for de der to heste, please. Så ja. See ya.